Så version af min passion, der fordeles med min pen og mikrofon. Du tænker M&M, det er en wannabe nar. Jeg tænker, at jeg skal jo tænke for en hamburger. Færd og fint gælde mig på en brændt version. Færd og du i det kort ad mobiltelefon. Dengang Pike, han ikke var en nar. Dig der ikke var større for. For hvad en far dengang tidsring, men de var lagt på million. Da der ikke var tænkt på en metrostation. Da jeg startede den oppe sar, det var lyreste kar. Jeg spæst nok om fræsene, der nu som NASCAR. Det er dog, hvor jeg bliver der. Med smæk på, myten er på ånden. Det er en bog, der er blæk på, så chillen den er smurt. For der er puttet voks på. Hvem skal jeg flå, jo, hvem skal jeg flå? Så er fortolkningen til danser, det